Velkommen her til pressemøde med udtagelsen af Team Laudrup til DBU's Cup den 7. maj. Og vi glæder os utrolig meget, jeg personligt som spillende træner, til at fortælle, hvem der er udtaget til årets DBU Cup fra Laudrup Wien. Og på mål, der kommer det til at være den jyske hængst, Jens Andersen. Derudover så har vi to jyske drenge udtaget også. Det er Thomas Axelsen, og det er Kim-Allan Gudnic, som kan stå en god bagdør. Fra det sjællandske team, der har vi Thomas Pedersen, a.k.a. vores lagerdreng. Vi har Carsten Winther, Øko-Carsten, som også er udtaget. Så har vi vores nye praktikant, Mikkel Nissen, hurtig kant eller måske en angriber. Lad os finde ud af, hvordan vi sætter ham op i startopstillingen. Og Nikolaj Pedersen er også udtaget. Han har fået lov til at være med, hvis han kan klare sig fri for en skade. Anne-Sophie Eriksen så vi sidste år spille et brag af en turnering, så der er ikke nogen tvivl om, at det er vores topangriber, vi smider derop. Derudover har vi David Ekberg, som også er udtaget i år, og til sidst så er det en spillende træner, undertegnet Nikolaj Wirth. Vi glæder os til at se jer alle sammen i kampform den 7. maj. Tak.